DJ, jeg er klar. Jeg fucking hader perker. I er så ynkelige. I sviner vores kultur til at tale om jeres historie, som var den gylden. Når jeg kan argumentere, at jeg med vold giver ingen skylden. I råber fuck Danmark, fordi vores grundlov giver retten til det, kun derfor I tør. Men det var mine forældre, der byggede samfundet op, for nu at se, hvordan min generations halal-hibier er i landet, så jeg kan sætte det i flammer for det, de fucking pakker gør. Hvordan kan jeg være racist, når min ven hedder Ali? Jeg betaler skat for hvad? Så jeg kan næste og bruge dem op? Hvad med at få en uddannelse eller søge et fucking job? I overtager vores boliger, mens jeg bliver skubbet tilbage i køen. Kan du fortælle mig, hvorfor jeg skal føle mig som gæst i mit eget hjem? Og hvorfor vi skal bruge penge på jer, når vi ikke har råd til at give vores ældre et bad på et plejehjem? I er samfundsnæst, og det ikke bidrager om andet, så selvfølgelig skal I fucking skride hjem. Luk grænserne, vi vil ikke have flere ind. Lad mig bevare danskheden, du skal ikke kalde mig racist. Men der er en fundamental forskel på din kultur og min, hvor jeg blev trygheden af. Du skal ikke kalde mig racist, fordi jeg siger, giv mig Danmark tilbage. Hvad der galt med røde pølser og frikadeller? Sæt det, vi ødelægger i vores børnehaver. Derfor fejrer vi stramninger til fucking kage. I skal ikke komme her med jeres kultur og prøve at pådutte os jeres religion og prøve at tage julen fra os. Min kultur og vores kristne værdier. Ikke alle muslimer er terrorister, men alle terrorister er muslimer. Islam og demokrati kan ikke forenes. I råber fri Palæstina, som om I kan relatere til de mennesker, der bor der og her. Drik din Jack D og cola. Lad mig høre dig sige noget klogt. Du kan alle raptekster om Shufi og Hoes, men du kan ikke engang læse en fucking bog. I tager Sunni og Shia-krigen med jer her. Hvad vil I med moskéer i Danmark? Så indbyrdes skal slås om, hvem der skal lege bus der og få gav med jer. Peger fingre min kultur, men det er jer, der kommer her og stjæler vores ressourcer. Hvis jeres muslimske nationer var så fremragende, hvorfor kommer I så her? I voldtager vores piger og undertrykker vores egen. I deler kvinder op i ren og uren. I banker jeres kvinder, der kan skilles med islamisk. Fordi jeres imamer bakker jeres mands dominerende foragt for kvinder. Religion op, og I bliver fornærmet, når vi kalder det fanatisk. Hvordan kan I begå æresdrab, når I ingen ære har? I tager og tager til sidst intet har I fucking barbar. Jeg glæder mig til den dag, I kommer, og I forsvinder og bliver et minde. Jeg bliver så fucking fornærmet, når nogen sviner jeres mødre til, men I har ikke noget problem med at se den græde tårer, når I bliver spærret ind. For at være helt ærlig med jer, jeg fucking hader danskere. Ali er ikke som de andre, nej, han er god nok. Men du kender jo ikke til andet. Og bare fordi du har været i Alanya, betyder det ikke, at du er kulturelt dannet. Er din ven Ali accepteret? Eller bare tolereret? Og ved han, du bruger ham som kort for at skjule din racisme, så du ikke kan gennemskue dine ord kalkuleret? Jeg siger ikke, du er racist. Men lad være med at tale til mig, som om du ved, hvordan det føles at blive stoppet 5 gange på en dag af politiet. Eller hvordan det føles ikke at få svar på 564 ansøgninger, når jeg er højere uddannet. De fleste af jer er så for gav med jer. Som om du er den eneste, der betaler skat her. Hvordan skal jeg overtage jeres boliger, når lejer smukker røret på, når I hører mit navn er anderledes? Og siden hvornår har jeg sendt jeres ældre en tanke? Før nu? For så snart I ikke kan bruge dem længere. Lad dem råne op på et plejehjem. Lad være med at give mig skylden, fordi jeg har mistet jer selv og skider på dem. Hvordan skal jeg definere danskheden, når jeg ikke engang selv kan det? Og hvad så med jeres kultur, når I kun kan definere den ud fra jeres madvaner? Som om der er noget specielt ved at være daner. I har diskuteret islam og Mellemøsten i årtier. Men hvis du ved så meget om min kultur, så nævn mig bare én forfatter fra Mellemøsten. Værsgo, det er din tur. Du ved ikke engang, hvem Rumi, Khalid Gibran eller Fairuz er. Men stadig har du lige deres til at tage ned om min kultur. Og bare fordi du har læst en bog om Mellemøsten, gør dig ikke til Mellemøstekspert, så sæt dig ned og hold din kæft, det på tide. Alle de forfattere, hvis bøger du læser min kultur, skrev dig fucking vide. Her er en frikadelle, jeg skulle lige lade en butan bid. Hvad rager du mig, hvor du spiser? Men lad være med at tale til mig, som om at Jesus var hvid. Og stadig dømmer du mig ud fra farven på min skin. Og hvis han banker på ved grænsen i dag, vil du ikke engang lukke ham ind. Lad være med at tale til mig om kristne værdier, så du kan skudte ignorante side med plaster. Glemmer du bevidst, at kristendom er fra Mellemøsten, ikke fra Nykøbing Falster? Når Peter dræber uskyldig af hans psykisk ustabile og i uro. Men når Omar gør det samme med at have en terrorist og et produkt af hans kultur, men fuck dem begge to. Jo,
Jomfru Maria har et helt kapitel i Koranen for sig selv, og i samtlige kirker hænger der billeder op af hende med tørklæde. Ja, fortæl mig, hvordan vi undertrykker vores kvinder, at jeg hver gang skal dobbelttjekke, om min søster er kommet godt hjem, uden hun er blevet spyttet på af en af jer. Er min kultur for skruet? I bare fejrer mennesker stille som en kage. I skal være stive for at kunne føre en samtale og klipper udenom til julefrokoster, mens der I peger fingre af os og fortæller os, hvordan vi skal leve vores liv i dag. Vi taler burka i stedet for at tale klima. Vi taler pølser, men ikke hver en skat stjæler 24 milliarder fra statskassen, men bliver mere forarvet over manglende juletræer, så I kan give en flygtning skylden. Hvilken dansk demokrati? Demokrati er ikke dansk, men græsk. Og det var araben i Alexandria, der beskyttede græske filosofers tanker, som sin og spiger til demokrati, skal vi tale historie. Som om du ved, hvad det vil sige at være brun, når samtlige politikere, tv, aviser, medier skyder på dig dagligt med skarpt. Jeg siger ikke, vi er uskyldige. Jeg vil bare ønske, vi en dag kunne bytte sko. Jeg elsker dig for at give min familie husly, da vi kom for ingenting, men havde dig på samme tid. Vi føler det samme, vi mærker det samme, vi bløder det samme. Det er på tide, vi nu begynder med at tale sammen. Tak. Mange tak. Det er, når to yder fløjtaler til hinanden. Og så er det bare meget fedt at se, at der er så mange af os.